Er du virkelig klar over dit energiforbrug? Overraskes du af uventede strømstød? Ville det ikke være en fordel at vide præcis, hvor meget energi hver af dine maskiner og hjælpemidler bruger? IMAGOXT er vores energiovervågningssystem. En kraftfuld platform, der giver en detaljeret analyse af dit energiforbrug og hjælper dig med at optimere dine ressourcer. I en verden, hvor hver kilowatt tæller, giver IMAGOXT dig mulighed for virkelig at forstå, overvåge og optimere dit virksomheds energiforbrug. Ved at installere sensorer på strategiske steder i din virksomhed, er der ingen grænser for de data, du kan indsamle. Alle oplysninger sendes sikkert til cloud til avanceret analyse. Dataene er organiseret i klare og intuitive dashboards, som er tilgængelige hvor som helst med dine personlige login-oplysninger. Den samlede forbrug, den detaljerede fordeling af energien per afdeling, sammenligninger mellem forskellige maskiner eller temperatur- og fugtighedstrends er blot nogle eksempler på de indsigter, du vil få. Med Imago XT går fordelene ud over økonomiske besparelser. Du får også bedre kontrol over energiforbruget, hvilket gør din virksomhed endnu mere miljøvenlig. Kend dine data, for er din fremtid. It's all Vitman.